der er nogen derude, som simpelthen sparker røv. Jeg synes, det har været nogle rigtig gode indstillinger i år, og især er jeg super glad for at se, at der er nogen, der har tur eksperimenteret helt vildt med formerne. Jeg synes, niveauet er højt, og jeg må sige, at det er sgu højere end noget af det, jeg lavede, da jeg var i praktik. Jeg synes, projekterne på hver deres måde er stærke. Niveauet har været højt, og folk er meget engagerede. Kvaliteten i de kravlingindstillinger hver år har været meget høj. Man kan mærke, at der er folk, der godt kan lide at fortælle gode historier, og som arbejder meget seriøst med deres stof. Fuldsynsdik i Danmark, det ligger altså på et meget, meget højt niveau. Jeg synes, der har været mange fine artikler og historier og programmer. Flotte løsninger, flotte måder at fortælle det på. Der er nogen, der fuldstændig springer rammerne for, hvordan man kan fotografere, og der er andre, der springer rammerne for, hvad man kan fotografere. Vi har virkelig haft gode debatter omkring, hvem skal nomineres, og i sidste ende, hvem skal vinde. Kæreste venner, vi skal have sendt den første pris afsted. Det er fotokravlingen. De er nomineret. De kommer lige her. Gennem stemningsfulde sort-hvide fotografier skildrer Jeppe forskellige skæbner og religiøse fænomener i byen Lourdes i Frankrig. Pilgrimmenes og miraklernes by, hvor tusindvis af mennesker årligt strømmer til. Serien har i december været vist på New York Times fotoblog. Jeg fotograferede primært om aftenen, fordi jeg fandt ud af, at det var med til at skabe en stemning, som gjorde, at jeg fjernede mig fra de klichéer, som jeg tidligere havde set dernede fra. Det var selvfølgelig ikke muligt fuldstændigt. Men det gav en stemning og en dysterhed, som var noget af det, jeg ledte efter i Lourdes. Jeppe Boy Nielsen er nomineret, fordi han har formået at fotografere det mystiske på en personlig måde, overraskende måde, ny måde. Det lykkedes ham i billeder simpelthen at fotografere noget, der ikke er der. Han har en helt klar stil. Han har et meget, meget præcist formsprog, og det leverer han 100% i sin serie. I fotoserien Bragt i politikken sætter Lærke kritisk fokus på kulturen omkring amerikanske skønhedskonkurrencer for børn. Hun portrætterer nærværende, grundigt og åbensindet, familierne og børnenes hverdag som beauty queens. I arbejdet i serien der har jeg hele tiden været opmærksom på at prøve portrætterer de her mennesker som hele mennesker. Man er nødt til at tænke på, at vi har forskellige forudsætninger for at træffe de forskellige valg, vi har mulighed for at træffe i vores liv. Lærke Passelt, hun er nomineret, fordi hun har lavet en serie, som er enormt præcis fotograferet. Hun har redigeret det helt stramt og lige til stregen, og det er et meget, meget smukt produkt. Hun har skabt den på en og samme tid meget poetisk, men også meget konkret fortælling. Med ekstremt stor personlig indlevelse. I fotoserien Bragt i information fortæller Marie historien om en prostitueret, som også er mor. Hun nedbryder de stereotype opfattelser og viser os, at der bag erhvervet som prostitueret gemmer sig et helt menneske. Historien var i december den mest læste på Informations hjemmeside. Jeg synes, det er vigtigt at få historien rullet ud, fordi jeg gerne vil være med til at skabe en debat her i Danmark, hvor prostitution rent faktisk er et lovligt erhverv. Og jeg vil også gerne være med til at nuancere billedet på, hvad det vil sige at leve som prostitueret. Det er vildt gennemført, det er vildt rørende, det er vildt svært. Marie Hall, hun er nomineret, fordi hun har lavet en pisse god og stærk historie. Den er så ro, som den skal være, og den går lige ind til benet.
station, tager Katrine os med ind bag de lukkede døre og viser os døden, som den er. Hun løfter kistelåget og giver os et smukkig ind i en verden, vi normalt ikke har adgang til. Jeg tror, det er rigtig vigtigt som individ at forholde sig til døden, fordi i døden så bliver livet stærkere, og vi kan måske blive endnu bedre til at stille af jeres nogle ting, der virkelig gælder, mens vi lever. Katrine Erdmann, hun er nomineret, fordi hun tager os med ind i et rum, som på mange måder, tror jeg, er ret tabubelagt, eller i hvert fald et rum, som er lidt svært for os at være en del af. Det er pisse modigt fotograferet i det rum, hun har været i, og det er pisse svært. Fotoserien Bragt i Politikken fører Sofia Melias på utraditionel vis ind i swingerklubbernes mørke rum. Hun efterlader de fotojournalistiske grundregler i garderoben, de medvirkende forbliver anonyme, og rummet og kulturen er omdrejningspunktet for billedserien om den seksuelle subkultur. Mit mål var at behandle et emne som seksualitet med en alvor og en seriøsitet, som jeg synes mangler, uden at man synliggør seksualitet. Det har været meget, meget vigtigt for mig, ikke at problematisere den her kultur direkte, men at italesætte den. Sofie Mette Klogart er nomineret, fordi hun træder ind i et miljø, der er rigtig svært at træde ind i. Og der laver hun en serie billeder, der handler om noget meget abstrakt, nemlig drift og lyst. Og hun har også lavet nogle fotografier, som faktisk er så maleriske, at de står fuldstændig frem og er helt unikke. Yes. Så kom den store check. Og der er ja. Der er flere på vej. Godt, den sætter jeg lige her. Den er lige en kende mystisk at stå med. Vi skal have overragt den første pris, og der har I måske også lige, det kan jeg jo lige hurtigt nævne. I har måske bemærket spaden, den gyldne spade. Det er ikke en kæmpe jordhugger, der ligger og venter på mig her. Det er vinderne, der graver ned her. Det skal nok gå godt. Til at overrække prisen kommer her Joachim Adrian fra Politik. Jeg står ikke stille, og jeg har kun én t-shirt. Og det vil jeg godt undskylde. Jeg har hele mit liv gået til fester med journalister, som har været sindssygt dårligt klædt, og jeg har altid været overdressed. Og så tænker jeg, nu skal jeg ud med de unge i aften. Jeg finder det mest casual, jeg har, og så ser I så pisse godt ud. Jeg skal grave, til alle sammen, især til fotojournalisterne, det er dem, jeg sådan kender. Det her, det er jeres fest, og I har i den grad lov til at fejre jer selv i aften, fordi hold kæft, hvor er I dygtige. Blandt jer, der er der en, der for nylig er blevet udråbt til at være verdens bedste fotoelev. Der er en, der er blevet hyldet med at have taget verdens bedste portræt. Der er en, der lige har vundet årets pressefoto. Der er en, der er blevet kåret med informationsfotopris. Og nu er der så også en, der skal vinde en fotokravling. I vælter jer i priser. Og derfor så får jeg også lyst til lige at sige, at jeg kan ikke lade være med at tænke, at det må være et lidt hårdt studiemiljø at skulle finde sine fødder i. Kan vide, om der ikke opstår sådan en lille smule pres på det studie. Og derfor får jeg bare lyst til at sige, at
husk nu på, at fotografi ikke er en konkurrencesport. Det er hjerteblod. Og det, og det vi er med til i aften med priser, det er så noget, der kan gøre jer stresset. Hvorimod det, der kan gøre jer til lykkelige fotografer, det er ikke at måle sig på sin egen succes på priser, fordi det er altså noget af nogle titler at skulle leve op til. Så derfor vil jeg bare sige, lad være med det. Mål i stedet for jeres egen succes på, om I elsker jeres job. Elsk jeres job. Det er et fantastisk job at være fotograf. Husk altid på, hvorfor det var, I blev fotografer. Og lur mig, der var ikke nogen af jer, dengang I stod på en bjergtop i Langbortistan og trykkede på udløseren på kameraet og tænkte, at jeg ville være fotograf, der samtidig tænkte på priser. Der var det nysgerrighed, lyst, drift, revolution, eventyr, der drev jer. Dyrk det, og så lige pludselig er der nogen, der kaster en pris ud på jer. Og det er jo så det, jeg skal gøre nu. Kaste en pris i hovedet på en af jer. Og det gør jeg rigtig gerne, fordi den, der skal have kastet en pris i hovedet, den her, lige præcis har gjort det, som jeg sagde, eller snakkede om lige før, har leveret noget hjerteblod, har åbnet en dør ind til en ukendt verden, har involveret sig, har ladet sig selv forandre, og har gjort det rent, ærligt og enkelt. Og det vil jeg godt også personligt sige tak for at have set, fordi det også husket mig på, hvorfor jeg blev fotograf. Derfor er det mig en oprigtig ære at give prisen til Marie Hall. Til World Press Photo udstilling. Men jeg er sikker, hun blev super glad, når hun gjorde den her pris. Så en stor tak fra Marie, og god fest til jer. Det vil jeg sige til Marie, at hun bare skal tage den her pris og kaste over til alle de andre, og så skal hun bare ud og gøre det, hun allermest har lyst til. Tillykke til Marie! Tillykke til Marie!